Men hvad er så en plante, og hvad er en plante opbygget af, og hvilket ord bruger vi for at beskrive en plante? Det kan virke frygteligt kompliceret med alle fagtermerne, men alle blomsterplanter på jorden er faktisk opbygget efter samme skabelon. Der er en hovedakse med en rod og sideorganer, og sideorganerne det er blade og blomster. Hvis vi starter fra bunden med roden, så er roden plantens forankringspunkt til jorden, og der hvor den suger vand og næringsstoffer. På hovedroden og siderødderne sidder en masse små røde hår, som forøger overfladen, som planten kan optage vand og næringsstoffer igennem. Når frøet spirer, spirer det med en kimrod. Den udvikles til en hovedrod. Hvis den bliver kraftig, som den her, så kaldes det en pælerod. En pælerod det er for eksempel gulerod. Hvis hovedroden den dør bort, og væksten fortsætter af siderødderne, dannes der sådan et trævlet netværk. Det kaldes for en trævlerod. Over roden sidder skuddet. Når planten spirer, så spirer den med en stængel, og der dannes blade. Herfra der foregår væksten i knopper, som sidder i bladhjørnerne. Fordi de her knopper skyder med en stilk og blomster og måske flere blade, fra bladhjørnet, så vil man altid ned under en stilk finde et blad, og det er det, som kaldes støttebladet. Ligesom alle andre organismer, så er udfordringerne for planter at overleve og reproducere sig. Og at reproducere sig for en plante, det vil sige at danne frø. En plantes livscyklus kører altså fra, at den spirer, og så til den selv kan danne frø. Og gør den det på et år, så kaldes planten for etårig. Gør den det på to år, for eksempel danner blade det første år, og blomster andet år, så kaldes den toårig. Og lever planten i flere år, så kaldes den flerårig. Udover det opdeles planterne i urter og i vedagtige planter, det vil sige træer og buske. Urter de er grønne eller mere eller mindre grønne hele vejen igennem, og bløde og fleksible, hvorimod vedplanterne de danner ved, altså træ, inderst og bark yderst. Imellem barken og træet der sidder der et vækstlag, som gør, at planten den kan vokse i tykkelse. Vedplanter er altid flereårige. Urter kan også være flereårige, og så kaldes det stauder. Når vi kigger på planten, så er noget af det vigtigste at kigge på formerne af, det er bladet. Bladet er det primære fotosyntetiserende organ i planten. I princippet kan alle grønne dele af planten lave fotosyntese, altså sukker fra solens energi, men bladene gør det altså primært. Et blad består af en bladplade og en bladstilk og en bladfod. Bladfoden kan være udformet som fodflige, to små blade, der sidder nederst, eller en bladskede, som omslutter stænglen, for eksempel. Inden i bladet, der sidder der karstrenge. De sørger for væsketransporten igennem bladet. Et blad det kan være ligestrenget, hvis strengene de går fra basis og sådan lige op igennem bladet. Det kan være buestrenget, hvis de buer lidt. Det kan være håndstrenget, hvis alle strengene udspringer fra samme punkt i sådan en vifteformation. Og så kan det være fjerstrenget, hvis der er sådan en hovedstreng, der forgrener sig ud igennem bladet, ligesom på en fjer. Bladets kant er også interessant at kigge på. Den kan være hel, som på det her blad, eller den kan være savtakket, som på det her. Eller lappet, fliget eller bugtet, sådan et egeblad, det er lappet for eksempel med de her indskæringer i bladpladen. Alle dem her, det er hele bladet. Udover det, så er der delte blade. Det forekommer for eksempel i ærteblomstfamilien og i rosenfamilien. Her står jeg med et skud fra en rosenbusk, og et blad på sådan et, det er den her struktur. Der er en bladfod, det er to fodflige, så er der en bladstilk, og på den stilk, der sidder der småblade. De der småblade, dem kan der være et lige eller et ulige antal af, og så kalder vi det ulige delt eller lige delt. Så det er altså et blad på en rose der. Det er også interessant at kigge på, hvordan bladene sidder på stænglen, hvordan de er arrangeret. De kan for eksempel sidde spredt op ad stænglen. Faktisk sidder de ofte i en skrue, så hvis man drejer stænglen, så man ser et blad, og drejer man den lidt mere, så kommer der et mere i en spiral op igennem stænglen. De kan også sidde modsat, det vil sige to og to over for hinanden,
som de for eksempel gør i læbeblomstermilden, to og to på den måde her. Eller de kan sidde i kranse. Her der udspringer der seks blade fra samme punkt på stænglen, og altså en krans af seks. Over stænglerne og bladene, der sidder selvfølgelig blomsterne, når planten den blomstrer. Og hvad er sådan en blomst, den helt består af? Det vil vi vende tilbage til. Nøjes med at sige, at blomsteren det er plantens reproduktive organ, og når den bliver befrugtet, så begynder den at danne frø og frugt. Det er dog ret interessant at kigge på, hvordan de her blomster de sidder arrangeret på kant. Der er to hovedformer. Det ene er en kvast. Det er, hvis blomsterne med deres blomsterstilke sidder over for hinanden, altså modsat ligesom med bladene. I det tilfælde så vil skuddet ende med en endestillet blomst, og det er den første, der blomster, og så blomster blomsterne ned efter. På den her, der er den øverste blomst allerede gået i frugt, og dem nedenunder, de er stadig ikke blomst. Den anden hovedtype, det er en klase. Den har vi hernede. En klase, der sidder blomsterne og blomsterstilkene spredt, ligesom med de spredte blade i en skrue. Og her, der begynder de at blomstre nedefra og op efter. Så det vil sige, at de øverste blomster her, de er bare i knop, og dem nedefter, de er allerede begyndt at blomstre. Ud fra de to hovedtyper er der et række andre typer. Bare for at nævne nogle af dem, så er der, hvis der ingen blomsterstilk er, og blomsten altså sidder helt inde på blomsteraksen, så er det et aks. Hvis den blomsterakse den er meget tyk, så er det en kolbe. Hvis blomsterne er sådan helt sammentrængte i en klump, så kaldes det et hoved. Og hvis blomsteraksen er sådan helt forfladet, så alle blomsterne sidder i samme plan, så kaldes det for en kurv. Endelig så har vi, hvis blomsterstilkene de udspringer fra samme punkt i sådan en paraplyformation, så kaldes det for en skærm. Når blomsten bliver bestøvet og befrugtet, så begynder frugten at udvikle sig. Og frugten, det er dens primære opgave at sprede frøene og beskytte dem, indtil udviklingen er færdig. Selve frøet, som jo indeholder alt arvematerialet til at skabe en ny plante, indeholder også noget, som kaldes frøhvide. Det er stivelse og en slags madpakke, som planten den kan bruge til at spire med. Spire med sin kimrod og sit kimblad. Og med kimrod og kimblad, så er vi altså tilbage til rødderne, og en ny livscyklus kan begynde. Det er i grov træk sådan, vi taler om planter og dens opbygning og de fagtermer, man skal bruge i den forbindelse. Men farmaceuter og botanikere, de bruger også nogle af de gamle latinske betegnelser for planterne. Det er vigtigt, hvis man skal for eksempel læse farmakopæ. Og det er fint at bruge dem, så man ved, at det er en medicinsk droge, en medicinsk del af planten, som man taler om. Det er for eksempel radix for rødder, det er herba for urten, og urten det kan være med både stængel og flade og blomst. Det er cortex for barken, det er folium for blad, i flertal, altså blade, der bliver det til folia. Flos for blomsten, fructus for frugten, og semen for frøene. Det er betegnelserne, man bruger om plantens forskellige dele.